Leo har blokeret alle indgange til fakultetet. Jeg ved, at man på datalogi, datalogi har blokeret. På medicin har man blokeret alle indgange. Alle undervisningslokaler. Og alle forelæsningslokaler. Og på samfundsvidenskabelig fakultet har man gjort nogenlunde det samme. I er for seje! Hvorfor laver regeringen den her reform, tror jeg? Det er økonomi. Ja, det handler om penge. Okay. Men i sidste ende, man er jo bare med til at, hvad kan man sige, speede uddannelsen op, uden at, hvad kan man sige, at gøre den bedre, eller for folket, for dem, der skal ud og bruge lærerne. Vi kommer til at blive dårligere praktisk, og som de selv formulerer det, få et lavere akademisk niveau. Det er måske skræmmende nok i sig selv, at de formulerer det sådan. Og så tænker jeg bare, om folk ude i samfundet har lyst til at lære med et lavere akademisk niveau. Det siger vel sig selv. Hvordan har stemningen været blandt de studerende, der er i gang med at protestere og har organiseret det her? Hvordan har stemningen været? Ikke euforisk, det er måske for meget sagt, men folk er engageret, og folk er tændte, fordi det her, det betyder noget. Det her, det er noget, der rører folk, også fordi, at man, om man ved at lege, så er vi som medicinstuderende i hvert fald begrænset i forvejen, og så strammer man skolen yderligere her. Og det rammer folk både, hvad kan man sige, studiemæssigt, men også personligt i og med, at man vil føle, at man ikke kan gøre sig som den dygtige læge, man har lyst til at være. Hvad tror I, det her er nok? Er det her nok til at vinde? Overhovedet ikke. Der er så meget mere til. Vi skal bare blive ved. Men det er derfor, der er så mange i dag. Okay. Hvad synes I, næste skridt bør være? Jeg tror, at det her er et skridt i retningen. Og jeg tror, at de indrømmelser, der kom bare her til morgen, med at man fjerner de her 45 point, er et skridt i den rigtige retning og viser, at man kan gøre noget. Bare det, at vi har varslet den her demonstration, har åbenbart rykket.